snakke samtidig, hvis du kan det. Hvad skal jeg sige? Ja, du skal fortælle om, hvad du gør og hvorfor du gør det. Jamen altså, nu klipper vi den første fri af trådene her. Og så skal vi have bundet den ned. Den her vi forberedt sidste år. Og det skal gøres sådan lidt forsigtigt. Ikke bare lige vride den ned, fordi så knækker de. Sådan der. Så må den hellere få en ekstra. Sådan her. Du er hårdere. Hvad? Du er hårdere ved dem. De skal kunne tåle det over dig. Sådan. Så de andre, dem tager vi fra. Jeg bruger første eller anden skud hernede. Den der. Og så sørger man for at få klippet det gamle. Det gamle fra tidligere. Så sidder der et skud her. Den tager man lige her. Sådan. Og det samme herom. Den der sidder for langt nede. Og jeg kører med korte stapper. Og der er så en der. En der. Så har vi der. Og det næste her. Jeg skal lige have fanget det hele. Ja. Så tager vi den der væk. Og så har vi det nye skud der. Lige over. Sådan. Så skal vi lige have sat den. Skal lige vendes til. Sådan der, og så er det så bare at klippe alle de gamle af her. Sådan der. Det er stort set fremgangsmål. Vi kan lige nå lidt mere. Og der er ikke rigtig noget at lægge ned her. Så den klipper vi bare her. Første skud der. Og så lægger jeg den der. Den der. Så har vi et skud, der går lige ret op. Det bruger man. Væk med den der. Og så har vi igen et skud lige der. Og enkelt der. Men hele tiden så kort stapper som muligt, fordi det giver mig nemmere til sommer, ikke også, når vi skal gå og pille det grønne af. Lige der, så har vi den her. Men hele tiden dem, som vender lige op, så man kan få dem op imellem, uden at skal bukke dem.
vigtigt, at vi får nye grennæser tit som muligt.